Brøndby. Hjørnespark. Men samtidig udskiftning. Ebbe Sand skal ud. Og ind med nummer 12 på ryggen. Peter Møller. Og det er hans 5. Europacup-kamp for Brøndby. Han har lavet 2 mål begge i udkampen mod Inkaras fra Litauen. Det er Daneggen, og der er kasse. Værsgo. 33 minutter. Daneggen. Norske Daneggen. Sensationen inden for rækkevidde. Dette billede fortæller en del. Sikkert det også. Hans 3. Europacup-mål. Hans 3. på hovedstød. Forstopper Daneggen til værs med nummer 3. Mellem Mark Wright og John Scales. Minutter og et billede til gentagelse. Daneggen. Sensationen på vej. Det her betyder, at Liverpool skal score 2 gange.